Ja, tak. Op, starter. Ja, tak. Og vi gentager. Ja, Thor. Ja, tak. Ja, vi kører. Åh, ja, tak. Vi prøver igen. Kom igen. Ja, tak. Vi prøver igen. Ja. Ja, tak, ja. Jeg står på sofaen, og så falder jeg ikke på sofaen. Jo, det kan du godt. Så må man lige sådan her. Så, så husk at holde den. Der er noget, hvis det er, du kan falde ned i. Vi kører. Ja, tak. Vi cutter. Ikke mere for i dag.